Det har jeg. Jeg har 2. Jeg har 2. 3. Jeg har 2 gange. 2. Jeg har 2 gange. Jeg har 1, og så har jeg 1 på vej. Ja. Og Mie og Philip. 2. 1. Cirka 50 timer. Det er fuldtid. Nok i snit 40. Så nogle gange arbejder jeg 50 timer. Mellem 45 og 50 timer. 25. 40-50 timer. 50-60 timer. 37. 40 timer om ugen. 18,5 timer. Det er 6-7 tiden om aftenen. Kvart i 4. Kvart over 4. Hverdagen er jeg hjemme i 3 timer. Når jeg ikke har noget ekstra, ikke? Så er jeg hjemme 23. 8 om aftenen. Nogle gange er det 4, 2, 3. I dag har jeg så fri med børn. 3. Men det varierer fra 3 til 8 om aftenen. Datter, hun bor hos mig halvdelen af tiden, og de dage, hvor hun bor hos mig, der kommer jeg hjem ved 3-4 timer. Mellem 4 og 5. Jeg arbejder hjemmefra. Ja. Ja, det gør jeg nogle gange. Det gør jeg hver dag. Nej, jeg har ikke noget, jeg arbejder hjemme. Ja. Det kan jeg godt. Ja, det gør jeg nogle gange, men jeg arbejder helst ikke så gerne, og jeg er sammen med min familie. Det kan jeg godt. Ja, det er jeg nogle gange nødt til. Nej. Jo, det synes jeg. I hvert fald en gang om ugen eller sådan noget. Hver dag. Ja. Ja. Ikke nu. Ikke endnu. Det gør jeg næsten hver dag. Vi har ikke lektier nu. Det skal jeg nok, når vi kommer dertil. Nej, dengang de gik i skole, det var ikke god nok til, kan jeg godt se. Men det gjorde jeg ikke så meget. De var meget selvkørende. Ja, dengang jeg kunne, altså indtil 6. klasse, så var matematikken over mig, ikke? Så... Ja. Ja. Ja, begge to. Ja. Ja, det er sådan lidt forskelligt. Ja, Det er sådan noget styrketræning, gælder det? Nej. Ja, der er vi med hver gang. Jeg er med hver gang. Ja. nej, det er det faktisk ikke. Det er mere moren, der gør det. Ja, det følger jeg med i. Ja, nogle gange. Jo, en gang imellem, så er jeg med til spejder. Så. Og ja. Jeg har siddet ved bassinkanten 6 år i træk om lørdag morgen kl. 9. Og så også de her badmintonstævner i de her kolde haller og sådan noget. Ej, ellers har der ikke været med. Du skal så klog på sådan nogle unger, der laver det. Nej, jeg vil gerne gå hjemme, hvis jeg kunne. Men det er der ikke råd til. Det gør jeg. Prøv på det. Jeg prøver at komme tidligt hjem og så arbejde om aftenen. Så jeg er der for dem. Men man kan altid bruge mere tid. Ja, det synes jeg, jeg er temmelig god til at prioritere. Nej, jeg vil gerne bruge mere tid. Ja. Ja, det synes jeg. Samtidig med, så har man som forældre ofte en dårlig samvittighed over, at man synes ikke, man gjorde det godt nok og gør det nok og nok og nok. Men jeg tror, hvis jeg spørger dem i dag, så vil de sige, at de fik rigeligt.